Burger. Burger G. Så skal du lave noget reklame til, når jeg skal til Grønland, til folk, de skal se. Hvad skal jeg lave reklame? Det er ren smerte. Smerte, helvede. Nej. God tusser. Han lyver. God tusser. Ja, udmærket tusser. Hvad pisse øl. Ja. Hej. Nå, hvad skal jeg gøre, der var her? Vi er sultne. Er I sultne? Så vi skulle komme det rigtige sted. Lækker stjerneskud. Så kender han. Så er burger glad. Jeg er blevet sponsoreret af jrunrap.com, som jeg synes er mega fedt og mega taknemmelig for. Og jeg vil helt sikkert lave en masse reklame for din virksomhed. Så der er en sæd, hvor der står tillykke. Den er sponsor. Mega fedt. Der har for et halvt år for brug af rap. Rigtig fede farver. Orange. Blå camouflage, grøn camouflage, mørkegrøn og lysegrøn, hvid og grøn og sort og rød. Mega fedt. Husk at gå ind og tjekke hans hjemmeside, som er j1rap.com. Køb en masse af dem her. Man kan bruge dem til træning, til værktøj, til tatoveringer, til bandage, og de er mega, mega gode. De holder, de er virkelig stærke. Så vil jeg bare sige, vi ses i Grønland den 28. Husk at følge mig på Facebook, YouTube, Instagram og selvfølgelig min Snapchat. Hej! My friend.